Vågn op. Kom så. Op med dig. Du er her. Du er ankommet til den helt nære fremtid i 2020. En fremtid, hvor det, der tidligere var science fiction visioner, er blevet hverdag. Det er blevet sikrere at være dansker og lettere at drive virksomhed. Det skyldes ikke mindst den nytænkning og digitalisering, der er foregået mange steder i den offentlige sektor i løbet af de sidste par år. For der er blevet tænkt forretning og værdiskabelse og frem for alt kundefokus. Helt op i de højere luftlag. Nu tjekker droner både tagkonstruktioner, forlystelsesparker og solcelleanlæg og indsamler værdifuld data til myndighedernes tilsyn og virksomhedernes forretning. Den indsamlede data vandrer automatisk og sikkert mellem myndigheder og får dem til at tale sammen, så borgere og virksomheder altid kan tjekke fremdriften i egne sager gennem én indgang til én samlet platform med det samme. Nu ser vi løsningerne, i stedet for at læse om dem. Som når Augmented Reality hjælper elinstallatører med at tjekke og lave installationer. Når Virtual Reality guider dig igennem vigtige sikkerhedsforanstaltninger på et fyrværkerilager. Eller når din autorisationsansøgning godkendes real-time ved brug af blockchain-teknologi. Det handler om, at borgere og virksomheder i mødet med myndighederne får mest mulig værdi, som er tilpasset den enkelte. Det er let, lige til og helt ukompliceret. Ved at omfavne digitaliseringen og drive innovation i samarbejde med kunderne, er der skabt effektive værdikæder. Værdikæder, som gør, at der ved hjælp af kunstig intelligens hurtigt laves de korrekte tilsyn, og man kan automatisk sætte ind der, hvor forbrugerne oplever farlige produkter. Samtidig svarer intelligente chatbots på alle spørgsmål om produktsikkerhed, processer og godkendelser. Chatbotten afkoder dine ønsker nærmest før du kender dem. Det betyder, at borgere og virksomheder får de svar, de skal bruge, mens medarbejdernes ressourcer bruges på de opgaver, hvor kombinationen af menneskelig og kunstig intelligens går op i en højere enhed. Droner, automation, chatbots, blockchain, augmented reality, Internet of Things. Det er lige nu, det skal ske. Og det er det, der skal til, hvis vi skal yde ukompliceret og kundeorienteret offentlig service. Det er vores vision, og vi er på vej.